på Michaelis Kirkegård, det finder vi også det her gravmæle over en veteran fra 30'erskrigen, som også har været med her ved Fredericia. Der står, herunder hviler Simon Sørensen Lasgaard, og så hans fødsels- og dødsdato. Og så står der så, at han var en af de tapre, der vandt sejr og ære den 6. jul ved Fredericia under general Ry, inderlig elsket og dybt savnet. Og det er også et af de steder, som man faktisk lægger grænse ved stadigvæk den 6. juli. Også selvom man ikke falder 6. juli, men er altså en af de veteraner, der var med. Vi kan også se, at gravstenen er smukt prydet med roser og med tro, håb og kærlighedssymbolerne. Og så står der jo på siden, hvor længe man har betalt for, at graven skal stå her.